Jeg har lige fundet ud af, at min ældste dreng overhørte en af voldtægterne. Han var også begyndt at blive aggressiv. Og fik hysteriske anfald i skolen. Han blev sendt til en psykiater, som så hurtigt konstaterede, at det var en reaktion på skilsmissen. Jeg har ikke selv haft råd til at gå til psykolog. Alle mine penge går til advokaten. Jeg var 13 år. Vi skulle op til mine forældres sommerhus i Sverige. Sådan en rød ødegård. Inden vi tog afsted, skulle vi lige hente noget på banegården. Og imens mine forældre ordner det, så står jeg under uret og venter. Nå, godmorgen. Pludselig kommer en engelsktalende mand hen til mig. Han har rygsæk på. Han ligner en klassisk backpacker. Jeg kan ikke lige huske, hvad han sagde, men han indledte i hvert fald en samtale med mig. Da mine forældre kommer tilbage, aftaler de, at han kan komme forbi sommerhuset og overnatte på vejen. Det skete første gang på Sjællands Odde. Nogle gamle venner havde inviteret os og børnene til at fejre nytår sammen med dem. Efter festen var slut, var jeg gået til ro sammen med børnene. Og vi havde fået et meget, meget lille værelse. Måske på 3 kvadratmeter. Den yngste, der var et halvt år, lå og sov i sengen, hvor mig og min ekskone også skulle sove. Den yngste vågner og er sulten. Så jeg åbner døren og kalder på min kone, så hun kan komme og give ham bryst. Og da hun så kommer ind, kan jeg se, at hun er fuld. Så jeg prøvede at overtale hende til bare at gå i seng. Pludselig begyndte hun at påstå, at jeg var ude på et eller andet. Et eller andet seksuelt. Så satte hun sig ned ved min ben og prøvede at hive min underbukser af. Hårdt. Jeg holdt fast og sagde, at hun skulle lade være. Men hun hævde ret voldsomt. Og sagde, at hun lige ville lugte eller andet. Generelt var der ikke noget, der hed nej for hende. Så jeg tænkte, at hvis det kun var det, hun ville, så kunne jeg måske få lov til at... Så ville hun måske falde til ro bagefter. Så jeg kan slippe. Hun hævde dem af. Jeg først gjorde hun, som hun sagde, men kort tid efter kunne jeg mærke, at hun tog fat i mit lem. Og så kunne jeg mærke hendes mund. Jeg sagde, at hun skulle stoppe og prøvede at skubbe hende væk, men hun brugte alle sine kræfter på at holde sig fast på mig. Børnene lå lige ved siden af. Den mindste lå stadig i sengen. Hun endte med at tvinge sig til fuld samleje. Jeg har skammet mig meget over den episode, for jeg har ikke kunne forstå, hvordan det er muligt for mig at få erektion, når jeg bliver tvunget til det. Manden dukker op i sommerhuset dagen efter. Så hang vi ud sammen og snakkede. Jeg synes, det var helt vildt spændende, at der var en, der syntes, at jeg var interessant. Og en ven. Bare det, at han var brite. Jeg kan huske, at han drak jordbær-te, og at det var meget eksotisk. Hen på aftenen slår han så telt op i haven. Han foreslår, at jeg kommer ud og sover i det her telt. Jeg synes, det var helt vildt spændende, og så slap jeg for at sove ved siden af min lillebror. Jeg talte med min mor om det. Jeg
husker, at hun havde en lidt forsigtig skepsis og uro ved det. Men hun sagde ikke nej. Han ligger under min dyne. Og han ligger med en åben sovepose. Næsten med det samme kan jeg mærke, at der er noget galt. Han ligger så tæt op ad mig. Jeg ligger på siden, og han ligger så op ad mig i ske bag mig. Jeg husker, at han fortæller, hvordan man på engelske kostskoler lå tæt for at holde varmen. Han kravler ind under min dyne. Jeg ved ikke, hvor længe der går med småsnak om kostskoler og det at ligge tæt, eller hvor meget pillen der var. Jeg husker, at jeg ligger på siden. Han tager fat i mig. Jeg kan ikke røre mig. Efter noget tid har han fået taget underbukserne af mig, og jeg bliver penetreret analt, og han gennemfører voldtægten analt, samtidig med, at han også river den af på mig. Jeg havde ingen erfaring med den slags, og jeg aner ikke, hvor lang tid det tog. Måske 3 minutter, måske en halv time. Jeg trådte helt uden for mig selv. Samling, det betyder alle. Der går noget tid. Måske 20 minutter. Nu slutter selve voldtægten. Han tager en fersken frem, som han så skærer ud. Og vi deler den. Der går lidt tid med det. Så slukker han lyset, og vi lægger os ned. Så gentager han overgrebet. Det er her, at han manipulerer mig til at få mit livs første udløsning. Undervejs beder han mig også om at tage sit lem i min mund, hvilket jeg så siger nej til. Heldigvis. Han ender så med at voldtage mig analt en gang til. Han må have haft en oplevelse af, at det var et gensidigt forhold. Min udløsning har han vel oplevet sådan, at det var udbytterigt for begge parter. Jeg sagde ikke noget til mine venner om, hvad der var sket. Det slog mig faktisk dårligt nok, at jeg var blevet voldtaget. Hvad laver du herude? Jeg skal bare lige have lidt frisk luft, så... Sådan var det i hvert fald første gang. Ja, okay. Jeg havde egentlig også kun få egne venner. Dem, jeg kendte, var for det meste min ekskones. De fleste havde valgt at tage afstand fra os begge to, fordi at jeg meget aggressivt havde forsvaret hende i alt, hvad hun sagde og gjorde. Hjernen søger desperat efter en eller anden undskyldning, nærmest til gavn for hende. Der måtte være et eller andet, jeg havde gjort forkert. De myndigheder, jeg er gået til, bekræfter, at jeg burde have gjort et eller andet, så jeg var sluppet væk fra det.
Den eneste mulighed, jeg kunne forestille mig, var at gå til angreb. Og bruge næverne. Men det ville jeg ikke kunne gøre under nogen omstændigheder. Jeg er opdraget til, at man ikke slår på folk. Jeg ville heller ikke have, at mine børn skulle se mig overfalde deres mor, vel? Jeg har både størrelsen og evnerne til at kunne forsvare mig. Det er jo ikke, fordi jeg ikke kunne forsvare mig, vel? Det er fordi jeg ikke vil skade hende. Morten, det er fint. Det er fint. Vi har rigeligt. Ja, det er meget fint. Jeg har selvfølgelig fuld forståelse for. Men jeg kan simpelthen ikke se, at der er nok til, at vi kan bygge en sag på. Vi vågnede i teltet morgenen efter, og han var ved os resten af dagen. Jeg kan huske, at vi var taget ind til byen, hvor han, på trods af mine forældres protester, køber en gave til mig og min lillebror. Jeg fik en basketball. Sådan en hvid, rød og blå basketball, som jeg synes var super sej. Jeg synes, at jeg fortjente den der basketball. Jeg synes, at det var rimeligt, at jeg fik den. Så derfor var jeg også imod, at mine forældre strittede imod, at han skulle købe den til mig. Det var fandme min basketball. Så tager vi tilbage til sommerhuset. Han begynder at pakke sit telt sammen. Og så tog han afsted ganske kort tid efter. Jeg så ham aldrig igen. Han var nok på Interrail. På vej mod Stockholm. Den anden voldtægt skete 7 måneder efter, jeg havde bedt om skilsmisse. Jeg overnattede i huset for at bruge weekenden sammen med børnene. Det var ikke noget, jeg havde lyst til, men ja. Jeg er god til at blive overbevist af min ekskone. Jeg var gået til ro i den anden ende af huset. Lige pludselig så vågnede jeg ved, at der sad en på sengen ved siden af mig. Men det var så hende. Hun spurgte, om jeg havde været sammen med nogen. Pludselig så kommer der et angreb. Jeg mærker slag på ansigtet og i brystet. Jeg vender mig om på siden, og selvfølgelig er der flere slag. Blodet fosser ud på mine hænder, som jeg ligger og beskytter min næse med. Jeg får så kantet mig forbi hende og flygter ud på badeværelset. Jeg prøvede at læne hovedet ind over vasken, og blodet fossede ud af hovedet. Så kom hun ind på badeværelset, undskyldte og sagde, at jeg gerne måtte slå hende. Det ville jeg ikke.
Hun bliver ved og ved og ved. Og siger, at jeg skal slå. Jeg nægter. Men så gik hun på knæ. Og så gjorde hun, ligesom hun gjorde nytårsaften, og greb fat i mit lem. Hun holdt fast så hårdt, hun kunne. Dengang var jeg i hvert fald ikke i stand til at få reaktion. Jeg kæmpede og prøvede at skubbe hende væk, men jeg kunne ikke. Og jeg tænkte ikke på at bevæge mig væk fra håndvasken på grund af blodet. Så satte hun sig ovenpå mig og prøvede at kræve sex. Men det kunne heller ikke lade sig gøre. Så fik jeg hende skubbet væk. Jeg begyndte bare at løbe, blødende gennem huset, ud på en eller anden mark, et eller andet sted. Ude i ingenting. Og ja. Og så blev vi skilt. Hallo? Hey. Hallo? Er du okay? Er du der? Hey, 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 kom op. Kom, hjem lidt. Kom, kom så. Kom, kom så. Kom så. Er du der? Ja. Kom så. Kom, ja. Er du med? Skal jeg ringe efter en taxa? Hvad med dine venner? Kan jeg ringe efter dem? Eller... Skal jeg ringe efter dine forældre? Kan jeg ringe efter dem? Oh, for satan i helvede! Undskyld! Undskyld! Satan, det er helt i orden. Nej, det er helt i orden. Det er mig, der siger undskyld. Det var ikke med vildt. Nej, det er helt i orden. Det er mig, der siger undskyld. Det er helt i orden. Bare bliv siddende. Under en samtale med min psykolog, der fik jeg nævnt i en bisætning, at jeg har været udsat for et overgreb. Og når jeg siger bisætning, så er det fordi, at jeg gennem hele perioden, fordi jeg kunne huske det hele, ikke troede, at jeg havde taget skade. Altså, jeg troede, at når man blev udsat for et overgreb, så blev man traumatiseret. Og når man bliver traumatiseret, så glemmer man jo.
Men jeg kunne huske det hele. Så jeg havde ikke taget skade. Jeg må bare have lagt låg på, så derfor troede jeg, at jeg ikke havde taget skade. Ja, Morten? Altså, jeg synes... Jeg ved ikke med dig, men jeg har det sådan, at... Altså, det er en myte, at mænd, der bliver udsat for overgreb, bliver homoseksuelle. En anden myte, jeg synes, det har været rigtig svært at være op imod, er den, at den krænkede selv bliver krænker. Og altså, jeg ved ikke... Man bliver ikke bøse, man bliver ikke krænker, man nyder det ikke, selvom man får udløsning. Og hvis der er én ting, jeg kan sige til dig, så... Altså... Altså, tror jeg, at det er det. Ja, jeg tror, vi alle sammen kender til den slags fordom. Egentlig, da jeg startede her, der... Fordi jeg troede, at jeg kunne blive rask. Kan du blive det? Nej. Jeg er jo ikke syg. Hun sidder stadigvæk med forældremyndighederne. Hvis jeg havde forsvaret mig, så havde jeg jo siddet i fælden. Jeg er bange for at passe ind i rollen som den voldelige mand. Men det lader til at være den eneste skabelon, der findes. Jeg passer ikke ind.